sammen, og jeg ved ikke, hvad der sker her, men der er i hvert fald en, hvor de filmer det hele herovre. Og så er der også lige en, fed bil lige her. Tag den og kør på ham. Nej, det kan jeg ikke. Den er låst. Og de filmer, Tak, ja, yeah, det er min bil, ja. Yeah. tak for alle billeder der. Tak. Jeg er også berømt her i byen. Yes, jeg kom ind! I Meltabassen. Jeg vil gerne lige have den her bil, så... Fuck yeah, Charles. Giv mig den nu! Ha' den! Jeg kommer ind på mit arbejde, så nu skal jeg bare ind og fucking Jeff ud. De var fuldstændig ligeglade. Det er Tobias. Jeg kan altså ikke komme ind på partiet. Nå, okay. Det er fuldt. Kan du lige gøre sådan, der kan være lidt flere derinde? Det er Marco. Det er mig, der skal gøre det, men ikke lige nu, Malte. Nå. Så snakker du bare lige herovre imens, og der. Mhm. Hvorfor ødelægger du den der bil? Man kan ikke tage den. Jo, så hvorfor springer den lidt bare i luften? Men så bliver de alt for bange, og så dør nogen også. Jeg vil gerne være på tv hele tiden. Skal du ikke over her i tv, eller skal jeg bare springe ned? Det her, det skal jeg godt nok være live, det her. Er I klar? Er I fedt klar? Jeg tør bare ikke at springe den. Ja. Så tør jeg for dig. Tør jeg ikke. Kan du lide? Jeg gør også det her. Jeg får det bare ud i vandet. De er bare fuldstændig lige glade, at jeg er her. Jeg kommer ind og hjælper dig, Mark. Prøv at køre mig over. Nej, Malte. Jeg gør gerne det her selv. Nej, prøv at køre over, så jeg ser, hvad der sker. Nej, det gider jeg ikke. Det her, det skal jeg på skal live. Jeg skal gøre sådan, at han kan komme ind. Det skal være på tv. Er du klar til, at vi skal lave rodeo? Det der, det skal være på tv. Rodeo er fortid. Men det er bare join partiet. Ja. Nej, jeg kan ikke få den der med, hvor. Jo. Og så skal jeg bruge rumpen bagefter, når jeg får den bil ned i vandet. Kom han så hjem bagefter? Ja, og så ødelægger ham der det hele. Tak ham der. Nej, helvede. Kan ikke lige overdræbe ham der? Han er nemt i tæerne. Så prøver han at bare få bilen. Det kan han bare ikke. Han har bilen! Han tog bilen! Men det kan han jo ikke. Så hans den er gået i stykker nu, eller hvad? Hvems? Nu er det mig, der bruger den rampe der. Det er min rampe nu. Så kommer ham der spørger bare og ødelægger det hele. Så får jeg bare den her tid, hvis den er. Så sker der med den. Så får jeg bare den her bil smadret, når jeg prøver den der rampe, der er med den. Jeg skal vise lige, hvad der sker med hans bil, når der er klar på rampen. Er I klar? Det sker nu! Og så stopper den lige præcis, når jeg kommer op på rampen.
kommer bare helt herover. Vi er ikke med over til rampen. Det er syge rampe. Nej, jeg kom ind på militærbasen, og jeg ikke får politiet efter mig. What? Så gør jeg det jo mod dig. Her, uhak. Det kan så ikke få. Se, jeg har ikke nogen efter mig. What? Så vil det være vildt at være der. Marco, prøv at tage hjulene ind, og så prøv at køre op ad rampen med den. Hvad for noget? Tag hjulene ud, og så bare køre op ad rampen. Nej. Så du skal prøve at lande hernede, og så... Hvor kan du ikke skyde? What? Jeg kom ind på militærbasen, og jeg fik ikke politiet efter mig. Det var mærkeligt. Hvor er min bil? Fuck, så vi har hvor mange penge har du? Har I set den rampe herovre? Nej, det er en storbror, der har spillet. Jeg kom ind på militærbasen, uden at få militæret efter mig. Malte, vil du gå over til rampen? Ja, det er over at vide det, rampen er. Jeg skal bare lige have en bil. Nej, rampen forsvandt! Rampen forsvandt. Nej tak, lad lige være. Nej! Sådan! Hallo, jeg fløj ikke engang. Hallo Tobias? Tobias? Jeg fløj ikke engang ind i noget, min jetfly det sprang bare. Vel, så kommer du og henter mig. Rune, renten den forsvandt. Mark, du optager stadigvæk. Det er jeg godt. Men du er virkelig langt væk. Så får jeg en af mine andre bil til at komme. Du er virkelig langt væk. Nej, jeg er lige livet GTA, fordi jeg går ind og spiller noget andet. Nej, jeg går ind og spiller noget på, ja, jeg går ind og spiller Assassin's Creed. Nej, Freedom. Malte Freedom Cry. Andreas, du skal snakke lidt mere højt. Jeg sagde heller ikke Far Cry, jeg sagde Freedom Cry. Nej, hvorfor kan jeg få en bil herover?
Marco, hvorfor en af dem er den der skudsikre bil? Marco. Nå. Hey, jeg skal lige... Hvem er det der? Jeg var nødt til at dræbe ham grund af det. Jeg skal lige være sikker på, at han ikke vil springe en bil grund af det. Det var godt, sikker. Hvor stærkt. Jeg kan dem skyde ham, seriøst. Hvem er det der? Ej, der er en, der har en bil. En militærhelikopter. Andreas, du må nødt til at tage lidt højere, for vi kan ikke høre dig. For jeg kan høre de andre godt, så Andreas, det er noget med dig at gøre. Der har været. Malte, kom ind! Kom ind! Vi skal væk! Væk! Okay! Jeg vil heller ikke dø. Au. Hvad var det, der sprang? Fuck. Hvad var det, der sprang, mor? Den, der sprang, måske dø i helvede lort. Sorry, alt det, men mor. Hvad med det? Andreas, vil du vide hvorfor? Han dræbte mig. Fordi jeg dræbte ham, grund af at jeg var bange for, at han ville springe min bil. Tobias! Tobias! Nå, stop! Du skal sgu da ikke skyde mig! Skulle du ikke skyde mig? Tobias, hvad fuck laver du? Skal du ikke dræbe mig? Igen? Er du klar til at dø, Tobias?